Bjarne er kommet og besøgt, kom hjem til Danmark og besøgt Aarhus. Og Ole og Bjarne, de kender hinanden, det tror jeg måske, vi fortæller om lige om lidt. Lige inden vi lige at fortælle lidt omkring beta, meget omkring C++, og lidt historien fra den gang til nu her. Omkring 68-69, der startede man jo med at uddanne datalogere ved Aarhus Universitet. Og vi var vel på anden årgang, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Så vi gik på det samme hold der fra 69 og fremad. Så kom der jo en norsk gæsteprofessor til byen, som blev hyret ind. Christen Nygaard. Christen Nygaard, ja. Han var mest optaget af sådan noget systemarbejde, og de var ved at lave et nyt sprog, der hed Delta. Han havde jo lavet Simula, for dem, der ikke lige måske har det klart. Men vi gik der til hans kurser, og vi begyndte så nogle af os at arbejde sammen med ham om at lave det her betasprog. Det var noget, der skulle, det skulle være klaret på sådan et halvt års tid eller lignende, men det tog næsten 20 år, inden vi var færdige. Så jeg er ikke færdig. Nej. Og så startede vi jo i slutningen af 80'erne et stort nordisk projekt om at lave objektorienteret software og systemer. Og det hed så Mjølner-projektet. Og det var forskere fra Oslo, Lund, Helsingfors og Aarhus og så nogle virksomheder, der gik sammen om det. Og det vi lavede der, det var så compiler for beta. Den første gang jeg besøgte Mjølner Informatics, fik jeg forklaret, hvordan man skulle lave systemer i beta og toolset for beta og sådan noget. Så det var en lang tid siden. Men det vil også sige, at jeg faktisk besøgte Mjølner før nogen af jer var født. Bell Labs, det var jo drømmestedet, så jeg tog derhen, og jeg troede det. Lige for en PhD, så er man smart, ikke? Man kan gøre alt muligt. Og så kigger man på navneskiltene rundt op der. Men Dennis Ritchie, Brian Kernighan, L.A. Ho, Ken Thompson, Lee McMahon, blev klar over, at man var ikke helt så smart, som man troede, man var. Og så skulle jeg finde på et eller andet, der skulle betyde noget. For det var det, de andre havde gjort. Og så bestemte jeg mig for, at jeg ville bygge noget, der nok ville have blevet den første Unix-kluster, hvis jeg kunne have gjort det. Men det viste sig, at det kunne jeg ikke, for jeg havde ikke et sprog, der kunne gøre, hvad der skulle til for at skrive et distribueret system. Jeg må huske på, det var dengang, da C ikke havde function prototypes. Man kunne kun sige, at der er en funktion, og at den returnerer noget af denne type. Du kan ikke sige, at square root tager en double. Så hvis du kalder square root af 2, så får du et kort om crash. Okay. Men højniveausprogene som Simula var alt for langsomme. Der var engang, man regnede med, hvad tingene koster, hvis man ganger lagerkravet med cycles, og så får man et mål. Og jeg regnede, at det var cirka 50 gange for langsomt, for jeg skulle bruge. Men jeg kunne skrive virkelig god kode i Simula. Og det virkede normalt, når man har fået den skrevet. Der var ikke nogen crashes og sådan noget. På den anden side kunne jeg skrive device drivers og process scheduler og sådan noget i C. Okay, der var så kun én ting, man skal gøre. Man kan enten tage C's lave niveau faciliteter og putte dem ind i Simula, eller man kan tage Simulas struktureringsmetoder, klasser og sådan noget, og putte dem ind i C. Nu, det var før open source, det vil sige at få fat i en Simula compiler var en meget dyr fornøjelse, og også lidt indviklet, så jeg tog klasserne og putte dem ind i C. Det så temmelig let ud, og det var faktisk ikke så svært. Så det var den måde, vi kom i gang med. Og så skulle jeg til at bygge det her sådan distribueret system. Men
min compiler var ikke rigtig klar til det, men så begyndte mine venner at bruge C-klasser, som det nu hed, og så endte jeg op med at være en toolbuilder, og jeg har aldrig kommet tilbage til at skrive det system. Det skulle være billigt, det skulle passe ind i små maskiner. Jeg byggede C++ på en maskine, hvor man kunne få 256 kilobytes per proces, og den maskine, en PDP-1170, kunne bruges af 40 forskere. Vi delte den, og den var ikke en kilohertz. Performance og passe ned i små lager betød en forfærdelig masse. Folk har fortalt mig, at C++ dør næste år. Hvert år siden 1980. Der er gjort mere end 5 millioner C++-programmører nu, så det er en ny rekord. Altså nogle ting, der gjorde, at det tog far i de early days? Cultural compatibility med C hjælp. Hvis du havde problemer med C og med at klare større kodebaser, større memories, så kunne C++ hjælpe, uden at du skiftede til en helt anden toolchain, et helt andet læresystem for at træne folk. Ja. Men konkurrencen var jo ting som ADA. Så den her sådan, cultural compatibility, hvad nu end betyder, er betydningsfuld. Og det virkede virkelig godt med Unix, men så kom PC'erne jo, og der var meget få programmeringssprog, der kunne bruges på en PC. Alle de sprog, der kunne klare et godt type system, et godt support, runtime support system, en god compiler, kunne ikke komme ind på en 640 kilobytes. C++ kunne, og det vil sige, at det var for et stykke tid det eneste programmeringssprog med højniveau faciliteter, der også kunne køre hurtigt. Interpreted languages kunne køre der, men de var for langsomme for det meste af brugerne. Ja. Så det betød også noget. Den samme effekt skete i øvrigt igen ca. 2005, da maskinerne begyndte ikke at køre hurtigere. Og så blev det igen betydningsfuldt, at C++ kunne køre hurtigere og kunne bruge lagerpladsen godt. Men er der nogle ting, som vi skal være opmærksomme på? Er der nogle trends, du ser, du kommer andre steder end Mjølner, er der nogle trends, du ser derude, hvor vi siger, det her, det skal I nok lige holde øje med, det kunne være alt, vi laver jo rigtig meget her. Hvis I har noget generic programming, hvis I har nogle templates, så skal I kigge på concepts for at få langt bedre interfaces og langt bedre error messages. På den samme måde, jeg ved ikke, om I har problemer med, hvor lang tid det tager at bygge noget, men det er der mange, der har. Og hvis man går fra include til import med de nye moduler, så har jeg set forbedringer mellem ingen forbedring og en 80 gange hurtigere kompilation. Og det er ikke usædvanligt at se en 7-10 gange hurtigere. Så hvis I kan få modules ind i jeres toolchain, så er der noget at vinde der. Ja, tusind tak.